Jeg har ondt i mit ben. Jeg er gået fra Nørremarksvej, hvor jeg bor, hele vejen til Strandhuse i OK tankstation. Det er noget af en lang vej. Men jeg fik noget motion, så gik jeg en anden vej, en udenomvej, hvor jeg gik mod Marielundskoven. Og så lidt på naturen og der. Og her er pakken. Den kommer fra Low Frequency Record Oi. Det kommer fra Finland, tror jeg det var. Mariehamn i Åland, Finland. Og jeg så åbner det. Jeg tror godt, jeg ved, det er, hvad jeg har fået bestilt hjem og lavet. Jeg håber, det blev godt. Nå, det er ikke sådan, man bare river og bare kan få det af. Nej, ikke på den måde. Nej, det er det ikke. Jeg ved godt, hvad det er. Det er for rock shirts. Det er så en CW Aeroverse. Jeg købte en large Superman t-shirt. Ja. Den er fed. Skal jeg lige se, om jeg har den på? Ja, pyt med det, I har sgu da set overkrop før. Jeg troede, det var faktisk min t-shirt med mit logo, men... Da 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 da. Så ja, nu har jeg bestilt hjem sammen med Blu-ray med Arrowverse og dem, men de kom åbenbart forskellige firmaer, fordi jeg fik det med Bring, og her fik jeg med post med GLS, tror jeg det var, og jeg skulle ned og hente den her pakke. Den kom ikke til døren. Det var lidt ærgerligt. Men den her t-shirt købte jeg. Og den er bare blå, er det ikke? Jo, bare blå. Så købte jeg noget fra Arrowverse. Og I kan næsten godt gætte det, hvis I ved det. Jeg købte noget fra The Flash. Som de faktisk også viser i serien. Jeg købte en large, jeg håber det er en large, det virker ret small det her. Det er en large, ja. Star Labs Laboratory. Som de bruger faktisk i deres serier. Eller Cisco gør faktisk for det meste. Og Barry Allen, han bruger det en enkelt gang, hvor han vågner op af sin coma ting, tror jeg. Og så havde han den på i et stykke tid. Jeg kan ikke huske det hele, men den er rigtig, rigtig fed. Jeg kan se, der står Flash, the fastest man alive, på etiketten. Så den tager jeg også lige på. Jeg håber ikke, I uabonnerer mig nu, hvor jeg ser min krop. Men han skal lige have en omgang vask her. Wow, den er fed. Jeg ville have en, hvor der stod noget med Arrow, hvor det var Oliver Solidate, tror jeg det var. Eller Queen Solidate var det også i min t-shirt, hvor den var lidt mørkegrålige ting. Grønagtig, men den var udsolgt. Så købte jeg en hoodie med The Flash. Også Star Labs Laboratory, og det glæder jeg mig til at have på, når jeg skal lave måske en review med Arrow, altså ikke Arrowverse og alt det, så lad os se, den kan passe til mit lille hoved. Kæft, hvor er den fed. Wow.
Ja, og det står det samme til. Det er god kvalitet. Så. Rigtig god kvalitet. Piller jeg så lige det her af. Hvis man kan det. Så. Så. Jeg skal også pille den der af. Så. Og pushit. Tak skal I have, folkens. Den er rigtig, rigtig fed. Jeg glæder mig til at gå rundt med den. Og med min Superman t-shirt, når jeg skal snakke om Supergirl måske. Når jeg har samlet alle CW-serierne. Det kan godt være, jeg har faktisk lavet en DVD og Blu-ray box review, men der var gik noget galt, fordi jeg kom til at gøre noget forkert. Så den skal nok komme op igen. Jeg har ikke rettet den på den endnu. Og så den her oveni, det glæder mig også at tage på. Så det er faktisk det, jeg vil snakke om. Så det var det, jeg fik lige en unboxing. En udpakningsvideo med The Flash temaet. Hold da, det ruder hen herovre. Så. Ja. I hvert fald dem her, det er baseret på, kan man sige. Og jeg glæder mig også at lave en review om min filmsamling med Arrowverse, Superman og Josh Reeves Superman, alle dem jeg har på hylden, jeg er klar til at lave video om. Og Superman, Man of Steel. Den er baseret selvfølgelig på Superman. Det kan også baseres på Supergirl. Men jeg har lagt mærke til, at Supergirl har måske en anelse anderledes logo. Men det har også sådan en S. Det kan man vist an på, hvor i planeten, eller hvor i området man er i. Men jeg vil sige tak, fordi I så den her unboxing igen. Der kommer flere hen ad vejen. Det handler bare om spørgsmål, hvornår de kommer. Og jeg håber ikke, jeg skal gå den lange tur igen. Og se. Fordi det der, det var lidt hårdt, synes jeg lidt. Men så vi ses. Run, Barry, run!